bliver sendt afsted. Massaker på kendt af feltet. Sikke afslutning fra Gallegos, men også en stor redning af Rudi de Boer. For feltet. Gallegos får den fin med videre her. Gallegos med en afslutning. Han får testet de Boer, der får fingerspidserne på og nyt hjørnespark til gæsterne. Massaker, med sådan en mand, der gerne vil afslutte, kommer her. Ui, det er udmærket bud, han har efter lidt maskerne. Kløve, intelligent tackling, så der er plads herover til Åkesen, og så er det Ingersson. Kæmpe chance, og den skal næsten gøre mere ved derinde, Christer Ingersson.